Hej og velkommen til dagens vlog. Lige nu står vi hjemme hos os. Og det er vores første morgen. Vi har lige lavet morgenmad, og vi har lige pakket til Montreal. Så skal vi hen i dag. Så ja, det er bare planen i dag. Vi skal til Montreal efter skole, og det bliver så hyggeligt. Yay! Det er not, det kun er én klub. Nej, Det må jeg ikke smage i. Nej, de må ikke se det, synes du er. Du er syg. Hvad sker der? Hvorfor må jeg ikke smage? Skide godt. Hej og velkommen til dagens vlog. Det er rigtig skide godt. Vi har Iben her. Der er vi så mørkt. Man kan ikke se ind, når det er mørkt. Desværre. Vi har Pine herom, og vi er på vej til Montreal. Ja, det er faktisk de første sådan 10 minutter af vores kørsel. Det er lidt stener nu. Folk har ikke rigtig... Det er ikke rigtig turn up endnu. Det skal nok blive. Situationen er at vi sidder i en rigtig dårlig bus, og det er bare ikke det her, vi har betalt for. Men vi sidder lige og spiser en vandmelon, eller ikke vandmelon, en melon. Cantaloupe. Godnat. Hej og velkommen til dagens vlog. Så er vi ankommet på vores hotelværelse, og det er så toilettet. Og så har vi et skab herinde, og noget minikøler eller noget her. Så har vi vores 2 senge her. Og så har vi bare noget skrivebord og tv og sådan noget. Så det er super hyggeligt. Hej og velkommen til dagens vlog. Nu står vi her på vores hotel, og vi skal snart gå. Vi skal i underground shopping. Og her til morgen har vi egentlig bare været i poolen og været lidt i spa og så videre. Så ja, og Louise hun har det rigtig dårligt. Hun ligger derovre, hvis hun har fået mavevirus. Så ja. Så. Lige nu der står vi og gør os klar, fordi vi skal i byen med alle de andre, som er i Montreal. Yeah! Vloggen, så sidder vi her tilbage på hotellet. Klokken er... Hvordan ser man til hydrate? Kun lidt i... Den er 10 minutter i... lidt i 2. Og vi har lige bestilt pizza. Woohoo! Sagde du så, at Philip klipper mit hår? Nu laver vi bare noget spontant. Fuck, hun har lavet det. Ej. Ej, jeg er rigtig bange. Hele min krop ryster. Og jeg er helt nervøs. Jeg var stiv først. Ej, hvorfor gør jeg det her? Jeg er ikke sådan en person. Altså, jeg får ikke gjort sådan nogle her ting. Jeg kan godt lide det. Jeg troede, det var lidt kort, men jeg kan faktisk godt lide det. Jeg er fan. Beautiful. Thank you. Thank you, Philippa. Jeg vil sgu en part 2, hvor jeg vi står i elevatoren på vores hotel, og vi er på vej til restaurant Noir, hvor vi skal spise aftensmad i mørke. Og det bliver rigtig sommersindssygt, ikke Philippa? Jeg er herovre siden. Wow, sommersind. Nå, ja, vi skal ned. Vi er på Noir, og vi skal spise aftensmad
Det er lang tid siden, vi har snakket sammen. And then you were just before them, and then there's 2 other people before the door. Is it hard? How did you how did you learn it? How to like find all the tables and where to I go? don't know. I do it. Oh my god, that's so cool. Yeah. So How old are you? Oh, yeah. Oh my god, hvordan gik oplevelsen? Du skulle da få lidt nøje i hovedet, hva'? Jeg tror ikke, det gik så godt. Hej og velkommen til dagens vlog, så vi lige været inde, og det var helt vildt sejt. Og vi kunne slet ikke se noget overhovedet. Og sådan, vi endte med alle sammen så at spise med fingrene nærmest, og vi sådan tabte alle vores ting. Jeg vidste ikke, hvor jeg lagde sådan der mit brød, og jeg kom til sådan at stikke mine fingre ned i en misret. Så det var virkelig sjovt. Og velkommen. Vi er inde i vores lejlighed, men lad os lige træde indenfor. Som I kan se herhenne, så er der køkken. Fine, går du ikke lige hen og viser rundt? Men vi kom her, har vi de fine spisebord. Der ligger lidt... Følg med mig. En stol. Fordi man ikke kan nå op. Så det skal væk, selvfølgelig. De andre fine varer. Ja, tak. Lidt mælk, en lille corona. En lille en. Altså en enkelt en. Alt andet er altså ret rodet. Her der er rengøringsvasken. Og altså herinde kan vi også godt se. Altså, det er jo kun, at det er godt siden. Jeg har ikke lyst til at få nogen. Ej, det er det. Altså alt det her, det er jo en del af... Jeg gør mit bedste. Jeg har ikke særlig samarbejdsvilje. Små ting, de gik over hovedet på dig. Status er lige nu, vi sidder hjemme hos drengene i deres pool. Og vi overvejer lidt at gå derned, men så gjorde vi det ikke, og det er vi egentlig ret glade for. Jeg ved ikke, altså der er totalt tsunami i den her pool, og der er vand over det hele. Altså, der er blevet så ligger og drukner hinanden. Og jeg har aldrig set nogen så voldsomt. Hvad laver det? Jeg forstår det heller ikke, når det er overraskende. Frisk snart. Jeg kommer til at sove 4 timer. Hej vloggen. Jeg har spist på Sibo. Der fik jeg nogle sindssygt dejlige Der var rigtig lækkert. Der er det faktisk virkelig højt så skønt. Godt. Ja, jeg skal lige betale. Planen er lidt nederen lige nu. Vi skal hygge os lige. Så skal vi hjem til Ottawa. Så vi skal hjem i 2,5 timer. Så vi lige får at vide, at vores fravær også bliver overført, så vi lidt får på den måde. Det er rigtig højt elsket, det der bord. Transition. Hej, velkommen til Biggies vlog. Som I nok lige har hørt til Tobi, så har vi lige spist. Nu skal vi videre ud, og så skal vi hygge. Og så når vi har hygget, så skal vi hjem. Og så når vi skal hjem, så skal vi have lektier, mand. Gør det godt. Hej og velkommen til dagens vlog. Hvad har du at sige? Jeg har faktisk ikke så meget at sige. Jeg har heller ikke. Jeg har lige sagt det hele. Ja, vi skal ud og shoppe lidt, tror jeg. Yay! Sidste dag, vi så snart hjem. Vi tager hjem om klokken 2:30 her. Det kunne I ikke se. Klokken 2:30 her. Næsten 2:30, og vi skal nå en bus klokken 6. Så, yes! Monte baby! Jeg har startet den, tror jeg. Er den i gang? Okay, rammer vi de dumme diamant? Nej. Ja, okay, jeg er klar. Polo fra top til 2. Nej, jeg kan det ikke, det er faktisk lidt for Nej, hvad? Polo fra top til 2. Nej, jeg kan det ikke. Nej, det er rigtigt.
Det er meget normalt for små mennesker ikke at have så meget selvtillid. Fuck, man. Nej, skal da ikke bare lade mig provokere dig på den måde? Iskold polo, kæde, polo. Eller hvad? Jeg tror, jeg har lige suget ham, men det gjorde jeg også ikke lov. I mit lov. Nu er det bare et sov. Jeg er ude at shoppe lidt. Jeg er så meget vildere end dig. Nej, det er jeg. Men det er jo ret. Den skal du vide. Ja, det er skoene. Jeg kan godt lide. Jeg har haft sådan en. Ja, det tror jeg, du har. Hvad koster det? Ja. Ej, jeg går ud. Der er en, der stemmer. Jeg stemmer. Ej, Ej, det er altså Karl. Sagde jeg det ikke? Jeg købte outfit til mig nu. Dagens vlog. Dagens lorteblog. Jeg gider ikke være her mere. Lige nu er... altså, lige nu er vi i gang med at... eller vi er kommet ind i vores bus, og vi kan ikke, der er ikke plads til os alle sammen, fordi de stod allerbagest i andre. De gad komme foran til os i køen, for de kom sådan lidt senere før. Nu er der ikke plads til pigerne herinde. Så jeg ved ikke, om de tager en anden bus. Jeg ved ikke. Men der er jo ikke plads herinde, piger. Der er jo ikke nogen sæder. Nej, jeg har lyst til det. Hvad er problemet? Okay, vi finder lige ud af det, men der er lidt komplikationer lige nu, så det er ikke så heldigt.